في زور قدام البرلمان. Jeg hedder Søren Søndergaard. Jeg har været medlem af det danske Folketing i 11 år, og sidder nu for Enhedslisten, eller de rødgrønne Enhedslisten, sidder nu i Europaparlamentet siden 2007. Min navn er Søren Søndergaard. Jeg har også sagt qdam البرلمان i Danmark, men så er det في زور قدام البرلمان i Europa. Og jeg hedder Özlem Cekic, og jeg sidder også i Folketinget og kommer fra SF, ligesom Pernille og Holger gør. Mit navn er Özlem Cekic, og jeg er medlem af parlamentet i Danmark, altså parti عملنا سلاكوية تشريفات سمعتي البروتوكول بهاوكايا امش برس كت تاسو کردیم سر کی لجنه پناهندگان روشن بیدی Så vi har Asu Kerim, som er formand for udvalget i Kunstens Parlament. altså خلیل شمیدی مکتبی سر parlament. Så vi har de ordfører, som også formand for kontoret for præsidiet, som hedder det, for parlamentet.